Vi har 2 cykler, der er skåret halvt over. Så har vi nogle rafter med. 2 meters, nogle 1,5 meters og 1 meters. Og en masse besnøringsræb og noget sigesalt. Og lidt skum til at fylde dækkene, fordi vi ikke gider lade væk. Det er at have nogle gode hjul. Børnecykelhjul. Det er knallerthjul. Kærehjul og trillebørshjul. Barnevognscykel, det skal være nogle rigtige nogle. Så der er 2, der løber, og så skiftes man til at løbe, så man løber i intervaller. Og det optimale er at være 3 eller 4 max. 4 max, der skubber. Det er vigtigt, at man kan styre ordentligt, ikke? Ja, hjul og så en smart ting, det er også, hvis man har sådan en ting, man kan træde op på, så når man skubber, så kan man stille sig op på det og trille. Så lige 2 på herud, så får vi soltag på. Vi går. Ja, vi går. Indtil vi kommer rundt om hjørnet, kan vi godt løbe lidt.